Hej og velkommen til Wealth Education, kanalen, der hjælper dig med at forstå penge, se rigtige muligheder og opbygge økonomisk tryghed på lang sigt. I dag deler jeg en simpel sandhed med dig, men en så kraftfuld en, at mange først forstår den alt for sent, forskellen mellem din punkt og din portefølje. Og en ting lover jeg dig, når du forstår det her, vil din økonomi aldrig føles den samme igen. Før vi går i gang, abonner på kanalen og aktiver notifikationer. Her lærer du at bruge penge som et værktøj, ikke som en stressfaktor. Din punkt repræsenterer de penge, du bruger i hverdagen. I et land som Danmark, hvor alt er lidt dyrere, kaffe, takeaway, transport, småindkøb, forsvinder pengene hurtigere end du tror. Når du åbner din punkt, ser du egentlig din fortid, dine impulskøb, dine cravings, dine små hverdagsforkælelser og nogle gange dine fejl. Sandheden er, jo mere din punkt bestemmer, jo mindre fremgang får du. Punkten tilfredsstiller dine behov lige nu, men ikke din fremtid. Den hvisker, tag lige en latte. Køb det, det koster kun 40 kroner. Men alle de små 40 kroner holder dig ofte tilbage fra at tage de skridt, der skaber ægte økonomisk frihed. Din portefølje er det modsatte. Det er pengene, der vokser. Det er din fremtid, din tryghed, din frihed. Den består af dine investeringer, din faste opsparing, dine færdigheder og vigtigst af alt, dit menneskelige kapital. En relation kan ændre hele din retning, et job, et samarbejde, en investeringsmulighed, en idé eller et råd, der kan være tusindvis af kroner værd. Punkten køber ting. Porteføljen giver dig muligheder. Og nogle gange ændrer en beslutning i din portefølje langt mere end 100 køb fra din punkt. Punkt, hurtig, følelsesstyret, impulsiv. Portefølje, strategisk, gennemtænkt, langsigtet. Punkt er lig med små tab, igen og igen. Portefølje er lig med samlet vækst. Alligevel bruger de fleste hele livet på at fodre deres punkt, mens de glemmer deres portefølje. Det er som at vande en plastikplante hver dag, mens du glemmer den rigtige plante, der faktisk kan vokse. Du kan opbygge en portefølje selv med et lille budget. 1. Investor 75-150 kroner om ugen. 150 kroner om ugen, 600 kroner om måneden, 7.200 kroner om året. Ved 7% årlig gennemsnitlig afkast, efter 5 år ca. 42.000 kroner. Efter 10 år ca. 100.000 kroner. Selv 40 kroner om ugen, 2.000 kroner om året, ca. 12.000 kr. efter 5 år. Du bliver ikke rig på en nat, men du får kontrol over din fremtid. 2. Sæt en grænse, maks 30% af din indkomst til hurtige forbrugskøb. Tjener du 12.000 kr. om måneden, din punkt gør ikke for mere end 3.600 kroner til spontan forbrug. Simpel regel, koster noget mere end 100-150 kroner. Vent 24 timer. Usynlige hverdagsudgifter i Danmark, kaffe 2 går, småindkøb i Netto, takeaway, snacks. 400-800 kroner per måned, 5.000 kroner om året, 25-30.000 kr. på 5 år, som i stedet kan gå til din portefølje. 3. Opbyg din menneskelige portefølje. Realistisk i dansk kultur, 3 værdifulde nye kontakter per måned, 36 om året, 108 på 3 år. En meningsfuld samtale om ugen, 52 muligheder om året. Hjælp 2 personer om måneden, der statistisk giver et ud af 5 en reel mulighed, 5 store muligheder hvert år. Din menneskelige kapital giver dig noget, penge aldrig kan købe, muligheder, der åbner sig af sig selv. Du behøver ikke være rig. Du behøver ikke være perfekt. Du behøver ikke vente på det rette øjeblik. Du skal bare fodre den rigtige portefølje. 150 kroner i din punkt er lig med nogle minutters nydelse. 150 kroner i din portefølje er lig med flere års vækst. Og en dag vil du forstå noget stort. Dit menneskelige netværk kan være mere værd end dine penge. En eneste relation kan løse et problem, der har stoppet dig i årevis. Hvis du virkelig vil ændre din økonomi, så start i dag. Skriv ned dine ugentlige udgifter, hvor meget du kan flytte til din portefølje og de 3 personer, du vil kontakte denne måned. Du vil mærke forskellen hurtigere, end du tror. Tak fordi du så med glem ikke at abonnere, dele videoen og vigtigst af alt, fodre din portefølje. Ikke din punkt. Vi ses snart på Wealth Education.